Det siger du, skat. Det her, det var Natasha, giv mig Danmark tilbage i Monopolet i dag. Søren Pind, Søren Rasted, Peter Tjuf. Der er kommet en mail fra Theis. Og den her har vi ikke haft før. Jeg kan i hvert fald ikke huske, vi har haft noget, der minder om det. Måske høre. Hej Monopolet. Jeg er en dreng på 15 år, der i et godt stykke tid har været godt træt af mine 7-8 år gamle fisk. På det sidste har jeg virkelig gået og ventet på, at de ville dø af sig selv. Men de bliver sgu ved med at leve videre. Hvor gammel var den staden, var Pia? Han er 15 år, Theis, og fisken 7-8 år. Her til jul fik jeg så en rigtig lækker iPod-højtaler, der virkelig godt kunne stå der, hvor fiskene står. Mit dilemma er så, kan jeg tillade mig at smide fiskene ud på grund af et par højtalere, eller må jeg vente på, at de selv dør? Hilsen Theis. Jeg kan ikke trække ud til at hjælpe mig. Jeg vil give dem til et fritidshjem. Jeg tror, det er en vegetar, vi taler med. Der er et eller andet principielt med, at man ikke... Man kan godt